Det, hvis jeg gerne vil høre noget om, det er, hvordan I ser på fremtidig ungdomsarbejde i lyset af konkurrencen med de mange andre sociokulturelle tilbud, der er fremme her i samfundet. Måske skulle vi lige tage et spørgsmål fra salen først. Ja, jeg hedder Søren Kyllebæk, jeg er aktiv klarsejler og far til en optimistsejler. Og jeg kunne godt tænke mig at høre de to formandskandidaters forslag til, hvordan man kunne øge interessen og rekrutteringen af børn og unge under 15 år til aktivt til sejlads. Skal jeg? Du starter, Netto. Ja. Så jeg vil gerne have, at vi tænker på vores ungdomsarbejde ud fra devisen om, at jo flere hoveder vi har på vandet, desto bedre. Det åbner op for at være en bred vifte af samarbejdspartnere på havnefronten og nærområdet deromkring, som vi kan inddrage og tage fat i. Det er samarbejde med andre klubber, med matchsportsaktiviteter. Det kan være samarbejde med skolefritidsordninger, hvor vandet bliver et af tilbudene. Det er jo arbejde og tiltag, som allerede foregår rundt omkring. Det sker med succes, men vi skal blive langt bedre til at udvikle de koncepter der, og sætte frie rammer for, hvad sejlsportsaktivitet egentlig kan indeholde. Og de frie rammer, vi opfinder der, dem kan vi bygge ind i vores mere traditionelle ungdomsarbejde. Spørgsmål: hvorfor ligger klubaftener altid på klubaktivitet, altid på hverdagsaftener, hvor det er meget svært at få en dagligdag til at hænge sammen? Børnefamilier skal bruge tid. Kan vi gøre nogle ting, som for eksempel sætte tracking på vores joller, så ungerne kan efterfølgende komme hjem og tjekke på internettet, hvor de egentlig har været, hvad de har lavet, og hvem der kom først? Skal vi have lavet om på vores måde at sejle kapsejlads på med børn og unge? Niveaudelte, hvorfor sejler vi B-optimist-sejlads efter de samme regler, som vi sejler OL-kapsejlads efter? Vi skal huske, at vores ungdomsarbejde, det er noget, der skal skabe sejlere for livet. Jeg har det selv sådan i min familie, at man skal lære 3 ting. Man skal lære at svømme, man skal lære at sejle, man skal lære at stå på ski. Er det så blevet på 4 ting nu? For min datter har lige indført, at man også skal lære at ride. Men kitesurfing? Nej, det går under sejlsport. Okay. Og det vil jo sige, at det at få skabt en kultur, hvor det at være på og ved vandet, er grundlaget for, at vi kommer tilbage. Det er ikke så meget et spørgsmål om at lære at blive en hammergod sejler lige præcis i den ene eller anden disciplin. Dem, som gerne vil være det, de kommer og popper op alligevel. Wingberg, hvad siger du? Ja, sejlsporten har jo her det samme problem, som mange andre sportsgrene også har, nemlig at vi har svært ved at få tilstrækkelig tilgang, og at de unge mennesker, når de kommer op i en vis alder, så forsvinder de bort fra deres idræt. Nogle af dem kommer så tilbage, og andre kommer aldrig tilbage. Og det er en stor udfordring, som vi faktisk i lang tid har taget op. Der var noget i det, som Hans Nator var med til at lave oprindeligt sejlsport til tiden, har været initiativer til, hvordan vi kunne få de unge mennesker ud og sejle med. Der er skolesamarbejde, som vi er i gang med. Til næste år kommer der nogle initiativer, jeg er informeret omkring yderligere samarbejde omkring skole og natur, så det er, så man kombinerer de ting. Jeg kunne også godt forestille mig, at da sejlsport jo langt hen ad vejen er en slags sommersport og ligger om aftenen, det er fuldstændig ret i, at man kunne lave noget, der gjorde, at det blev sådan mere ungdomsklub, fritidsordning, men også hele året. Altså man havde samarbejdet med klubber, der havde vinteraktiviteter, så det er sådan, at man dyrkede sejlsport, så kunne man altså være sammen med sine sejlsportvenner hele året. Fordi det er lidt trist at komme ned i en sejlklub om vinteren. Der sker jo ikke noget, altså. Vil jeg selv være med i sådan en klub? Nej, det bliver der kun, fordi jeg brændte for det dengang. Det er ikke alle, der gør det på samme måde, og nogen skal sådan varmes lidt mere op. Så det var en mulighed, men der er mange muligheder. Der er også klubber, der gør det godt, der får vi også feedback fra. Så vi skal forsøge, om vi kan lave yderligere. Der er faktisk mange tiltag i gang, og vi kæmper med de samme vindmøller og spøgelser, som de fleste andre sportsgrene gør. Det er svært at trænge igennem og fastholde de unges interesser i det. Vi taler jo om ungdomsarbejde, og der har jeg fået et spørgsmål fra bloggen.
og det er til dig, Velberg. Hvad er din holdning til samarbejdet mellem Dansk Sejlunion og optimistklassen, altså OSTD? Vil du svare på det? Ja, det vil jeg gerne. Jeg ved ikke, at jeg præcis skal have en holdning til deres samarbejde, men jeg har en generel holdning til klasseorganisationer. Altså, vi har jo mange klasseorganisationer i Danmark. Det er jo en vigtig del af den struktur, vi arbejder med. Det er sådan, at klasseorganisationerne har forskellige ting, de skal varetage for selve klassen på sejl, arrangementer og alt muligt andet. Men derudover så er klasserne jo ofte dem, der helt specifikt brænder lidt mere for tingene end nogle af sejlklubber. De sejlklubberne jo langt hen ad vejen har deres egne problemer med bare at skaffe folk og frivillige. Der er det lidt nemmere i klasserne, fordi der har man et fælles projekt, og det er den bådtype, som klassen repræsenterer. På optimistsiden er det ikke så meget selve bådklassen som sådan. Det er et problematik, som ligger omkring nogle ungdomsklasser, hvor der også er mange forældre involveret i det. Det er ikke kun bådejerne. Optimist OSTD, som det hedder i dag, synes jeg, der kommer mange fine input. Det er meget vigtigt, at Dansk Sejlunion har meget tæt kontakt med optimistklassen, for det er jo dernede, det hele starter. Altså, hvis vi ikke havde optimister, hvordan søren skulle vi så overhovedet få de unge mennesker ind i klassen? Det bliver meget, meget. I gamle dage, der kunne man komme ind, fordi der havde vi juniorbåde. Det har vi altså ikke mere. I dag, der sejler det så mere individuelt. Det kan så være i optimist eller en anden båd. Så det er da vigtigt, at vi får input fra optimistklassen, og jeg mener også, at man rent faktisk med Dansk Sejlunion har et rimelig fornuftigt samarbejde med optimistklassen. Det kan så være, at der er nogle klasser, der synes, de skal have mere indflydelse eller mindre indflydelse. Og det er jo en anden ting, det kommer vi nok tilbage til, ud fra hans klasseorganisationer og hvordan de passer ind i systemet. Men ellers skal vi da selv komme ind. Men jeg tror faktisk, at det er vigtigt, at vi hører på, hvad klasserne, og det gør vi også. I hvert fald, hvis vi er der, hvis jeg bliver formand, hører meget på det, for det er jo hele fødekæden, der kommer der. Men jeg ved ikke, hvor jeg har det fra, men jeg har en eller anden opfattelse af, at den officielle holdning i Dansk Sejlunion er, at sejlsport det starter først, når man bliver 15. Og det vil sige, at det er på det tidspunkt, hvor optimistsalæs er sluttet. Nej, er det forkert? Nej, det du nok har hørt en lille fugl synge om, det er, at Dansk Sejlunion har den politik, at man ikke giver tilskud til unge menneskers udenlandsrejser, før de når en vis alder. Men vi støtter skam optimistklassen. De får støtte til, de er med i Torm, Grand Prix-serie og junior-serie. De kan også komme på kraftcentrene, men de får ikke tilskud, helt korrekt, til udlandet. Meget bekendt kan de godt få tilskud til indenlandske træningslejre og andet. Og her kommer vi nok for meget i detaljer, hvis vi skal begynde at diskutere det her. Hans Natorp, har du nogen kommentarer til det her med optimistklassen? Nej, altså jeg kender ikke i detaljer den aktuelle ikke man kan kalde det problemstilling, men det er emne, du berører. Jeg gættede også kun, for jeg ved ikke, om det er det. Det lyder som et kvalificeret gæt. Tak. Men altså, der er overhovedet ikke nogen tvivl om, at de interessenter, som vil være med til at drive sejlsport fremad, de skal være med til det. Længere er den ikke. Og optimistklassen, og OSTD og optimistsejlerne er jo, som Hans siger, jo, det er hvor det hele starter, blandt andet. Så selvfølgelig skal vi have kommunikation og et fornuftigt samarbejde. Længere kan den simpelthen ikke være.